fair, guys. Jeg kan ikke finde noget water sådan en dag. Du må også være udmattet at være på 4-7. True. Yummy uden gummi. Ej, jeg burde ikke have sådan en Prime Pack chat. Han gør det med sig syg. Prime Raw. Jeg skal så ikke huske min password til min Amazon. Syg. Så skulle du gerne være claimed. 5 dage tilbage, hold ud. Nej, fordi counteren den stiger jo stadig. Hvorfor er der ikke sådan noget i PlayStation Controller, der gør sådan, de slukker automatisk efter at stå tændt i 10 minutter, når den bliver brugt? Kan ikke slå det til? Men ham der ikke var god til med holdchat? Tænker jeg bare, jeg har ikke Premier League hold. Ham der har været 100 nok, men ikke? Han er ikke god, ham der Alexander Arnold. Festpose. Hvad fuck? Ugens hold spiller minimum 2. Jamen altså, hvorfor skulle man... Ham der er på lidt, der han har sgu da lort an, ikke? Hvorfor skulle man have den? Hvad er der i pakken? Pakken som real. Ah, okay. Okay, så den skal have 2 Team of the Week spillere. Er det den her uges Team of the Week, eller er det ligegyldigt, hvad for en der er? Bare det er dumt, jeg har solgt nogle Team of the Week spillere. Det er ligegyldigt. Altså nogen, der kan finde, fordi jeg har nemlig en masse af de her andre ting her. Han var god, ham her. Ej, altså han kan så ikke bruge sådan noget. Han kan den, skal ikke bare gøre det så. Men har jeg flere, nogen, der ikke er tradable? Ham der, han har været dyr. Ja, Abby, han ved sgu ikke, om han har noget ved. Er det også en inform, det der? Nej, det er der vel ikke. Kan man godt bruge de andre kort? Fordi jeg ikke har Team of the Week kort. Meget sælge han for. Ham skal vi heller ikke. Han skal ikke bruge sådan noget. Så er det bare med at smide nogle folk ind, jo. Han er noget ved ham der. Han er på højre midt, ham der. Han er bare 83 rated for resten. Kan man søge på dem, der ikke kan sælges? What the fuck, han er god ham her, dude. Men altså ikke bare med at komme op i sæson eller division 1 igen. Hvorfor? De laver fucking god updating, han spiller. Jeg ved ikke lige, hvor den skulle hen, den der. Spændende. Altså jeg kan mærke, hvis jeg får et mål ind på ham her, jeg fører, så er jeg nødt til bare at parkere bussen. Yo! Han der Sahar, han er så sindssyg, mand. Fuck, han er god. Han har også bare rigelig pace og skud, mand. Han er altså en af de bedre kort, jeg lige har fået fat i. Hey, hey, hey. Han gør det bedst i syg! Hej. Den var ikke dyb nok, den der. Det er løgn. Fuck mig, mand. Har Bamse Young. What the fuck? Det var den forkerte... Shoot! Nej. Hvad fedt er mine spillere sådan rundt for? Nej. Ui, han er altså træls, ham er at spille imod. Nej! Prøv at skyde efter spøgelser ham der. Jeg bliver bare taget med bolden hele tiden. Ui. Nu knipper han der, det tror jeg også. Hvorfor er det, han bare kan tage bolden fra mig hver gang? Det er som om, min spiller ikke kan lave noget. Fantastic work to thwart the danger. Nush. Faktisk meget chill i det game her, chat. Det er hård. Han er altså, han laver... What the fuck? What? Hvordan kan han gøre det der mod mig? Altså, hvad fuck sker der? Så chat, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det ved ikke, hvad jeg skal gøre, chat. Prøv at se, hans spillere, de er bare fuld opdækket hele tiden. Nu er der lag. Altså, det er lækkert, det spil her. Jamen, jeg får aldrig lov til at lave en chance, jo. Han lavede en struk, så... Ja, sådan halvt. Jamen, for helvede, tag nu bolden! Jeg har så det mest inkompetent angreb i verden. Jamen, jeg bliver ved med at spille til ham. Altså, han har det også fucking nemt. Ja, den skal ind. Nej, jamen! Kom nu.
Ja. Nej, nej, øj. Nej, ingen styr på, hvordan man bruger de der fucking taktikker der. Har vi en af, du tager spillet? Jamen, han sidder altså og rykker en eller anden... tror, han sidder og smurfer ham her. Prøv lige at se, hvordan han leger med mig. Det kan han ikke få lov til, det der. Hvordan skiller man med bolden? Altså, han tager den bare for mig hver gang. Åh, der er for meget pres på det fucking forsvar der, mand. What? På højre end alo. Men skal man bare lege lidt rundt med den, eller hvad? Så sats på, det virker. Nej, hvorfor? Oh. Må han på vej hen, må han på vej hen. Ej, fuck, han presser også bare hårdt, mand. Hvorfor? Han tager bare bolden fra mig hver gang. Det er helt åndssvigt, det der. Skal flere spillere tilbage i stedet for fremme. Det er ikke så meget mit forsvar, der sutter. Det er mere mit angreb, der... Ej, hvordan... Åh, det er for langsom spilning, det der, dude. Ej, what? What? Jeg havde bolden! Så fat den op, mand. Jeg kan da ikke passe. Jeg er foran 2-0, og så fucking kommer jeg bagud med det her. What the fuck sker der? Det giver ingen mening, det her. Prøv lige, hans forsvar, det er så fucking godt, mand. Mm. Jeg ved ikke, hvorfor mit forsvar det står åben. Altså, det skal da bare forsvare. Det skal da ikke... Jeg ved det ikke. Altså, jeg har ikke styr på fodbold. Det her alligevel. Det er det, de får løn for. Prøv lige at se det der. De er fedt der rundt med bolden. Det er for en svært, det der chat. Fuck, Aubameyang, han er god, mand. Altså, hvad sker der for det der? Han er lort. Han er sgu da fucking god, altså. Han bliver ved med at parere min bold. Jeg kan ikke gøre en skid. Prøv se der. Jeg kan intet gøre. Jeg kan intet gøre. Altså, han har sådan 15 forsvarsspillere på en eller anden fucked up måde. Jeg har custom tactics på, men de virker åbenbart ikke, som de skal. Prøv at se det der, mand. Han er sgu da fucking god arm her. Det hjælper ikke at aflevere bolden mere, chat. Altså, jeg afleverer den allerede rigeligt, men jeg kan ikke fucking gøre en skid, mand. Der er ikke nogen at aflevere den til. Han parerer alle bold. Hvordan griber han den der, altså? Jamen, jeg bliver præ... Hvordan... Chat, jeg kan gøre noget! Jo, penalty, let's go. Hvad laver min spiller? Tag da bolden frem, mand. Jamen, jeg kan gøre noget, altså! Helvede, de taber bolden frem, uden jeg kan gøre noget. Åh, hvordan taber jeg 9? Det er en eller anden smurf, det her, jeg spiller imod. Altså, han er jo fucking meget bedre end det der. Hvorfor kan jeg ikke spille? Han træner det, der er jo kontrakter. Fem armer, når jeg smider sop. Jeg ved ikke, hvad det der draft er. Jeg har fået videre alderen, hvad jeg skal lade være med at røre det. Okay, chat, jeg kan simpelthen ikke tabe til en, der hedder Emil The Boss. Hvad? Det var måske potentielt set den ringeste stikning i verden, der. Fuck, det var ring. Nej! Hvad fuck laver du? Så fat af min egen spiller! Mener du ikke det der, dude? Short pass. This could be interesting.
Hvad? Det er jo, rejs dig nu op, mand! Det er ikke en fucking... Det er ikke fucking motel, altså. Ej, der er offside, er det ikke? Salah! Jeg løber igen, kigger ind i aften på arbejde. Jeg havde lige et snit for at se min pause. Hvad er den, bro? Vi ses, bro. Er det godt? Nej! Det er simpelthen ikke godt nok, at jeg har så det fucking lidt mål i sådan en kamp her. You give me a... Zaha, du er så fucking lækker, mand! Lad mig knip dig! Shiii! It arrived! An exclusive! Det var bare overhovedet ikke den retning, jeg skulle, dude. Åh, en god kasse, mand! Fuck! Shiii! Mike er ikke handet, mand. Høj! Nøj. Åh, hvor er det sygt, det der, mand! Han skulle ikke engang gøre noget! Fuck, han er god ham der, mand. Hvad sker der? Lige blevet positiv med corona. Åh, shit, bro. Håber ikke, det bliver noget slemt forløb. Så har han er så dum, mand. 4-0. Så nu begynder det lige en division af 9-kamp. Giftes op for Mads mod Jax. Hvis du vil giftes op for, så kunne du spille mod mig, eller hvad?